men Hiram har mere end dobbelt så mange kampe på sin rekordliste som Cole. Men sidste gang de mødtes, der vandt Cole en kontant sejr. Og jeg ved, at Cole vil rigtig gerne have denne her. Men som Hiram sagde og siger hver gang han elsker at være i Danmark, han elsker at kæmpe. Han vil rigtig gerne vinde, han vil rigtig gerne tilbage. Han vil rigtig gerne forsvare sit bælte. Cole er lidt afventende. Hiram stikker lidt til ham, sparker lidt til ham. High kick, der ikke rigtig connecter, men Hiram den, der prøver mest, men han åbner ikke rigtig op, og nu kommer Cole rigtig godt med en kontra. Udmærket højre for Cole der. Og frontspark for Cole. Udmærket low kick. Ja, han har fået lidt... Han begynder at komme lidt i gang. Ja, det må man sige ja til. Hiram er meget flyvende i sin stil, og han flagrer, han vil altså meget til siden, når han slår, og det udnytter Cole ved at dreje lidt med, og så slå med det samme. Og det gør altså, at han får en lidt anden vinkel på slagene, og har en hårdere træffer, når den går ind, end dem Hiram han får sat afsted. Hiram så heller ikke rigtig dedikere, gå all ind i sin slag. Han går ind og stikker lidt, og de gange, hvor Cole så vælger at svare igen, der er der helt anderledes bund i det, fordi han slår 100% igennem. Skal Hiram passe på, at det hele ikke går op i attitude, og bare skal ryste på hovedet hele tiden, hver gang Cole prøver på noget. Fordi det vil Cole helt sikkert udnytte på et tidspunkt, og så bare storme frem. Udmærket low kick fra Hiram. Der kommer Hiram egentlig meget godt ind med en højre. Der kommer lidt mere bund i hans slag nu. Ja, han skal jo altså tage nogle skridt højere. Det skal han, men det der er lidt interessant, ikke, det er, når du er så afventende mod en mand som Hiram, så kommer han altså også mere i gang. Og det ved vi fra de tidligere besøg, vi har haft af Hiram. Han er ikke en, der sætter tempoet ned i løbet af sine kampe. Nej, snart tværtimod, så bliver han stærkere. Han forstørrer nedtagningen. Der er rigtig hårdt knæ, som Hiram han går ned på og vælger at trække garp. Den var hård, rigtig godt knæ fra Cole. Coles hjørne havde råbt til ham for 20 sekunder siden. Slut stærkt. Og det må man da sige, det får han gjort. Det vil sige, slut runden stærkt. Gå ind og score. Gå ind og vise runden. Jeg synes, at Cole har efterladt et stærkt indtryk i første omgang. Det er meget velkommen
altså, han er meget velkommen. Hvad siger man? Altså, tingene er planlagt, velovervejet. Men det kan være en farlig strategi mod en mand som Hiram, og hvis I ser